Nej. Jo, nu sker der måske noget. Er det hjælp bedre nu? Ja. Hvor mange skal pisse rigtig meget? Prøv at den skal pisse, kan bare ud og pisse. Det kommer til at tage rigtig lang tid, det her, fordi jeg har rigtig mange kloge ting at sige. Nej, okay. Nå, jamen, tusind tak, fordi I er kommet. Og det er fandme fedt at se, at der er så mange, der har trodset håndbold. Nogen, der skal hjem og se den, der har optaget den? Ja. Så I vil ikke have resultatet at vide? Nej. Jo, det vil ikke være at vide, I skal lukke ud nu. De vandt 3-1. Ja. Ægte håndboldentusiast. Ja, fedt, mand. Ja. Ren røv, de fik at tro det der, så. Hvad hedder det? Jamen, vi skal jo sådan runde film i dag, fordi vi har arbejdet på den her film i 2 år. Vi vil bare gerne ud og møde de mennesker, som forhåbentlig gerne skal se den, og det er jo så jer. Jeg kan lige starte med bare kort indledningsvis at sige, at hvorfor lave en film til? Det er fordi, det skal jeg gøre, når I bliver for gammel. Nå, men jeg har jo, min far, han har mistet lysten til livet, skal jeg helt så sige. Jeg sad og så en film her med en gammel actionfilm, der hedder Ronin. Jeg ved ikke, mange har set Ronin. Yes, der er også nogen, der er lidt oppe i årene, kan jeg sige. Det er fint, det kan man da ikke selv gøre for, kan man sige. Det var jo ens mor, der var lidt tidligt ude der, kan man sige. Det er en lille tøjte. Men jeg er jo fra før Facebook, kan man sige. Der var jeg jo ikke ude der. Ja, men der var ikke noget Facebook. Jeg havde til gengæld noget, der hed 0059. Ja, der er nogen, der griner lidt lummer, men de ved godt, hvad det er. Så må han sidde og tænke på det. Hvis jeg kort, lad os bare lige tage den, fordi jeg går ud fra, at nogen måske har fulgt lidt med på Facebook og sådan noget. Altså, jeg havde ikke, vi havde 0059. Det var en form for Facebook, bare uden billeder, hvor man så kunne ringe op til et træpunkt, og så kunne man snakke med en pige, og så hvad er du på? Så vil sige, jeg har fart på, og så laver hun sig på. Andre gange så havde man lidt mere heldig sprøjt, og så aftalte man mødes med den her pige der 14 dage efter, og så mødes man så der, hvor man skulle mødes, og så fandt man ud af, at det var ikke en pige. Så sidde lidt på en badering de næste 14 dage til Men som sagt, jeg sad og så den her actionfilm med min far, Ronin, og der er nogle fede biljagter i, og så da vi har set den første biljagt i den her film, så kigger jeg over på min far og så siger, er det bare lige sindssygt eller hvad? Hvorfor han helt tørt kigger på mig og siger, det er åndssvagt, han kører ikke over 4 km literen. Så ved man, at man er ved at lægge sig selv i graven, før det egentlig er slut. Så jeg tænkte, vi skal, og det her, det er jo en komedie, kan man sige, som forhåbentlig bare gør, at man har en god fornemmelse i maven. Vi har også overvejet at lave en karatefilm, fordi jeg er rimelig adræt. Jeg har jo altid været meget begejstret for karatefilm, fordi at der er altid den der gamle kung fu master, der er med, den der kines, som er helt hvidhåret og har det der lange skæg, som man trækker ud til siden, når han skal tænke og sige kloge ting. Tænker, we must, og så kan han et eller andet lortetrik, som ingen andre kan. Et eller andet hamsterspark, eller rejeknips, eller hvad fanden det hedder, som når man kommer tæt på, så ryger du langt ind i næste. Jeg kan ikke se, hvor svært det skal være lige til fat i skægget. Hvad så har givet ham? Ding, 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 ding! Det med der piskesmeltation resten af livet. Jeg skal lige høre, pigerne, var den for drenge? Var den okay? Ja, den er fin. Okay, godt. Jamen, det er jo ikke måske på den måde en pigefilm, forstået på den måde. Pigefilm, det er jo sådan noget, hvor der skal være noget hed elsker over, så skal der være noget mad ind over samtidig. Sådan der. Det er kraftigt med sådan noget op på et bord og skide på det hele, og væk med mel og isterninger og oliven i navlen. Og det fungerer ikke i virkeligheden, det skal jeg ikke sige. Men vi har sgu da prøvet derhjemme med lille Mutti der, lige at prøve at fyre op under hende, du ved. Så var jeg over min lokale Føtex, så var det lige, der var 2 kvart. Og så var den der lidt i sådan, og nu er vi ved at få... Det var ikke altså, der var 2 kvart, det var faktisk fløde. 2 kvart piskfløde, og så tænkte jeg, den køber jeg, fandme. De var på tilbud, de var for gamle. Og jeg tænkte, vi skulle ikke æde dem alligevel, det var ikke planen i hvert fald. Og så kom jeg lige hjem, og så fik jeg lige pisket det lort op i en lille margretskål. Og så fik jeg lige dublet sådan et par former for trafikkarter på brystvorterne.
så ellers ikke noget andet, kan man sige. Helt som Gud havde skabt mig. Jeg havde også lige lavet et par Ole Ernst. Jamen, det må sgu godt være lidt lakrids, synes jeg. Og så er jeg ellers inde i sofaen, så var det lidt sexy. Så ventede jeg bare på, at Modifit, hun kom hjem. Der var ikke... Der skete sgu ikke så meget af det. Hun kiggede bare dødt på mig, og så sagde hun, inden hun gik, hvad er der ikke varm kakao? Så det jeg set, det er jo forhåbentlig bare en komedie, og vi ved godt, at den ikke skal redde verden, den film her. Det er ikke en art cinema film, det er ikke en dukkefilm om romanske børn. Jeg har været tvunget til jeg fik sagt nej. Min kone hun godt lige sådan noget art cinema en gang imellem, hvor det skal være lidt. Kom hjem sådan en dansk dukkefilm, der blev lavet for nogle år siden, der hedder Strings. Så siger skal vi se den her? Nej, det tror ikke, vi skal, søster. Ej, du kan da godt give det chancen. Ja, det kan jeg, men jeg kan også smøre mit hoved ind i fars. Det hele ned i skallen på en kamphund, og så bare stikke en syngende lussing og sige, hvad så din fede bøssepude, mand? Kan du overhovedet bide en tebold, eller hvad sker der for? Men det gør man heller ikke, for man ved, det er en dårlig idé fra start. Og det eneste dukker, jeg interesserer mig for, det er fandme dem, der kan pusses op og se sådan her i hovedet. Det interesserer mig for. Nå, men jeg havde egentlig en idé om, at vi lige skulle hilse bare lidt på nogle af dem, som har været med til at lave film. Jeg har vores instruktør med, som hedder Rasmus Heide, og nogle af jer kender ham måske fra DR2 Smagsdommerne. Nej. Jeg kan godt fortælle, det er et meget elitært program på DR2, hvor alle sidder kloge, og den har alpeklat på og et rødt halsterklæde, og så går vi ellers sådan her og siger, nej, det er som jeg lægger i filmen, det er, og så bare lidt på pigen gang med. Men det var i hvert fald ham, jeg lavede Blå Mænd med også, og siden da er det overhovedet ikke væltet ind med tilbud, så han havde tid igen. Er jeg rigtig glad for, så giv en rigtig stor hånd til instruktøren Rasmus Heide. Ja, jeg skal lige starte med at undskylde farven på skjorten. Det vil jeg godt lige måske vente smatter. Ja, nu kan vi ikke alle være klædt ud som sådan nogen, der har på blå mandag lidt for sent. Altså, vi havde problemer flere gange under optagelsen. Hvis der lige kom sådan en 7. klasse gående igennem kulissen, så tog de simpelthen Mick med. Han forsvandt lige væk. Så en masse halvanden meter høje mennesker med baggy pants, ikke? Og så med nogle Pikachu-kort stikkende ude bagved, ikke? Altså, han sad med det samme og dealede over hjørnet der. Jeg har også en helt ny Etta Cameron. Altså, det var ret voldsomt. Men, nej, det er faktisk første dag, vi overhovedet er ude og vise den her film, og det er sidste. Ja, det vil vise sig lidt, når vi sådan hører reaktionen, men vi har været vildt spændt på det. Det er sådan, når man skal stable sådan noget her på benene, så er der brug for en frygtelig masse penge. Det er et kæmpe budget sådan her, og vi var ret imponeret over, at vi både kunne få biler og Rutger Hauer og alt muligt med, men vi fandt det så også ud af, at de havde sparet et par steder. Det viser sig, da vi kommer til Aarhus, at vi var blevet indlogeret på et lukket bordel. Altså en meget, meget lang gang med mange små rum i. Og jeg skal da helt sige, at jeg ikke fik sovet så meget. Altså, det var meget tynd væg. Jamen, det var lukket jo, kammerat. men det var helt åndssvagt. Det var et lukket gammel bordel, og fjederne i midten af sengene, de var bare, hvad skal jeg forklare det pæneste, de var simpelthen udknippet. Og jeg sov på ryggen. Nogle gange, men primært sover jeg på mavsi, og så jeg var bare sådan helt, det er derfor jeg står sådan nogle gange i film, det er simpelthen fordi jeg sover på udknippet seng. Den ene aften var der faktisk en taxichauffør, som ikke havde fået at vide, det var lukket det bordel, så han kom lige forbi og spurgte, om der var nogen til stedet, der kunne klare en... Ja, det skal da være ærligt at sige om Mick Øgendahl, at der vil han alligevel ikke skuffe et publikum, altså der er en meget service-mind. Så ja, så jeg er rigtig glad for, at... Hej med jer, ven. Bruno! Hej, alle børn i verden. Det er godt. Det var dejligt, for jeg er flink. Nej. Apropos det med en taxichauffør, en ældre, korpulent herre, der dyrker hed elskov med Mick Øgendahl en sen nattetime i Evo. Dagen efter skulle vi lave kuglepindescenen. Kan I huske kuglepindescenen? Ja. Det er Micks egen røv. Og et helt nyt fænomen opstod den dag. I har hørt om Bermuda-trikanten? Ja. Ja.
Op til flere kuglepinde forsvandt. Sådan. Så hvis han døjer lidt med lidt farvede tarme, skyldes det pinden, som man siger. Ja, jeg vil da også sige, at her Klade Gordon kender de faktisk en del over, hvor I havde så lille budget, at vi faktisk kun havde råd til en pind. Men jeg håber, det gav lidt til spillet. Der var lidt problemer i kronologien, fordi den startede faktisk med at kunne skrive blåt, den pind, men den skrev både rødt og brun derude. Prøv, nu vil jeg godt lige, fordi det er fordi jamen, nu er din røv. Kuglepind, sjov. Men prøv, jeg vil jo godt lige pointere, at det kan godt være, at det er mig, der har lagt røv til. Men det var ikke mig, der stak den op. Det var Tejle, ja. Og nu skal jeg lige have det lort ordentligt. Fordi jeg skal da ikke sige, hvad for et hold han spiller på, men kig på skjorten. Fordi den blev møjet meget længere ind, end det overhovedet var nødvendigt. Og kender I det der helt ynke, man siger, er det her, hvor meget tror du skal, er det lige ved at være, ja. Og nu gør du sådan her, den blev ikke kørt ind med hånden. Den blev kørt ind med penis, mine damer og herrer. Det var en fantastisk oplevelse. Jeg havde mine 2 drenge med den dag på op. Jeg ser dem ikke mere. Nej, det var en rigtig hyggelig. Ja, de blev fjernet umiddelbart bagefter, ikke? Nej, den er faktisk optaget fuldstændig rigtigt, og scenen er lavet sådan, at Rasmus faktisk skulle sidde og kigge over et bord, der altså kun var 80 cm bredt. Lige... Ja, hvis du lige kunne... Ja! Jeg tror sgu, der var en kuglepind, det ved du ikke. Jeg vil ikke lige skrive op. Vi bruger kraftet med en mikrofon. Prøv. Nej, man gør det på en filmoptagelse, når man har det, der hedder en lille pikant scene, så gør man det som instruktør, at man prøver at være venlig over for skuespilleren, eller i det her tilfælde Mikke Øgendahl, og tømmer faktisk sættet, som det hedder. Man beder alle, der ikke er absolut nødvendige, om at gå ud. Så vi stod faktisk inde i det rum kun med en fotograf, ham der styrer fokus, og så en der laver lyd. Det var det, alle andre var ligesom blev bedt om at komme ud af lokalet, for at den blufærdige lille herre kunne smide trussen, ikke? Og der går det så først op for mig, at så er der kun én til at indsætte den. Og jeg ved ikke, om I selv kender, men når man griner, så kan man godt lige klemme bækkenbundsmusklen sammen. Så i det, jeg beder Mikke om at bukke sig for, så griner han simpelthen så meget, at han begynder ligesom at modarbejde processen. Og jo mere jeg presser, jo mere griner han, og jo mere, altså, jeg sværger, jeg kunne have stoppet et stykke kul op og haft en diamant på 20 minutter. Og det var den eneste gang i løbet af denne her indspillingsperiode, at Mikke sagde, kan vi ikke lige tage den igen? Så ja, fint noget, tror jeg går lige herover med magten. Men altså, ja, vi har arbejdet på den i 2 år, så vil vi bare høre om og følge den til dørs og sådan noget, og ud og opleve folk, der så den. Så vi vil bare sige tusind tak, fordi I kom og så den, og vi håber, I har haft en skide god oplevelse, og håber, I kom godt hjem, og dem, der optager. God weekend. Ja. Tusind tak, fordi I kom. Nu er det ikke for at presse. På ingen måde. Var det en god film? Ja. Det er det godt. Ja.